Hej og velkommen til analyse af Dragkær-ritualet Kung Fu Panda 1. 3, 2, 1. Everybody was Kung Fu fighting. Ja, det var... Vi har valgt ritualet, Dragkær-ritualet Kung Fu Panda film nummer 1. Filmen, den er en tegnefilm, og den beskriver Dragkær-ritualet udefra. Så vi har altså med en afsættervinkel at gøre, som er etik. Filmen, den er lavet af DreamWorks, og det vil sige, at det er en animeret film. Og derfor så ligger modtageren ikke nogen speciel værdi i ritualet. Det er en animeret film, tegnefilm, og modtageren, det er børn. De fantastiske elementer i filmen, det er jo, at dyrene snakker med hinanden. Fyrklippet. I sense the dragon warrior is among us. Citizens of the Valley of Peace, Master Oogway will now choose the Dragon Warrior. What's going on? Where, what are you pointing? Oh! Okay. Sorry. I just wanted to see who the Dragon Warrior was. How interesting. Master, are you pointing at me? Him? Who? You? Me? The universe has brought us the Dragon Warrior. What? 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 Pause. Ja, her ser vi Po sidde ude for murene, ude for Dragkær-ritualet, hvor han ikke kan komme ind. Men han vil gerne ind jo. Så han flyver over med fyrværkeri, lander lige i midten, og Oogway peger på ham, fordi han er den udvalgte. Nu. Derefter bliver han båret væk med gudstatus. Dragkær-ritualet, det er et ritual af flere grunde. Man kunne starte med at analysere det i forhold til ritualets 3 funktioner. Og der er den personlige kontekst. Der er det at overvinde en krise. Man skal han skal ligesom forberede sig på at slå ham her Tai Lung, som er til fare for hele byen. På det interne plan, der er det samme med at overvinde den her krise og konflikt. Og ligesom forarbejde den også. Og så på det samfundsmæssige kontekst, der handler det også om at opdele kaos og opretholde kosmos. Nu vil mine venner tage igennem overgangsritualets 3 faser. Dragkær-ritualet, det er et overgangsritual. Det kan vi se, fordi Po går fra en status, hvor han ikke er en dragkær, til at opnå en ny status, hvor han er dragkær. Derfor kan vi analysere ritualet ud fra overgangsritualets 3 faser. Udskillelsesfasen, liminalfasen og inkurationsfasen. I udskillelsesfasen, som er den fase før ritualet, ser vi Po gå fra sit normale liv som nudelkok i sin fars restaurant til at deltage i Dragkær-ritualet, som er det her nyt og spændende univers for ham. Overgangsritualets anden fase, det er liminalfasen. Her har vi Po, som befinder sig i en liminal tilstand, hvor han går fra at være nudelkok til at blive dragkær. Under liminalfasen bliver han prøvet nogle forskellige prøver. Han skal ind i muren. Han vil ind og se det. Han skal ind forbi muren. Han prøver på alle mulige måder. Og til sidst lykkes det ham. Han ender midt i det hele. Fluen i suppen. På dask. Så er han dragkær. Den tredje fase i overgangsritualets 3 faser er inkorporationsfasen. Her kan Po starte sin træning mod at blive en sand kung fu-mester. Dragkær-ritualet kan også analyseres ud fra Pullmans rituelle myte-analysen. På det rituelle plan, der har vi selve udførelsen af Po, der bliver dragkær. Det ser vi her.
Det mystiske plan. Det kender vi ikke til. Det kan godt være, der er det. Vi kender det ikke. Muligvis. Det vil give god mening, men vi kender det. Vi får ikke noget at vide om det. Og så har vi virkningsplan. Ritualets effektivitet. Det er Po, der går fra at være nudelkok til at blive dragkriger. Byens beskytter. Vi får simpelthen en dragkriger ud af det her. Det er simpelthen formålet med ritualet. Udnævnelsen af dragkriger. Nu vil jeg gennemgå hovedmandens privilegerede talesituation. For eksempel så sker der ting, som normalt ikke kan ske. Dyrene, de snakker jo med hinanden. Det kan jo ikke ske normalt. Så sker der også ting, som menneskerne slet ikke kan vide noget om. Igen, så snakker dyrene med hinanden. Det kan vi jo ikke vide noget om. Og så er den også henvendt til en gud eller flere, fordi man på en måde kan se Oogway som en guddommelig figur, fordi Po går jo hen til Oogway, når han har brug for nogle svar eller brug for hjælp.